Ja, nee, maar nee. We gaan ook een klopje, maar dan gaan we dan kan jij. Maar ik wil als je een klopje gewoon. Ja. Hvor omkring? På Bjergsen dernede. Nå, her? Ja, dernede. Nå, her, her. Dernede under, ja. Ja. Og så her. Den er brød, den der. Den her, den kan flyttes. Nå, den der? Nej, den der er han. Nå. Det hjælper altså. Nå, den er på langt ude? Ja. Aha. Det hjælper altså noget. Ja. Det er 2,5.
får vi også en sandhed. Ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, det er ham der. Ja, det er der. Det tror jeg, at han er der, ja. Fordi, ja. Det bræt, det er den sandhed, der ligger ude, det er ham. Ja. Det er den døber. Ja. Det er bare derfor, at jeg kommer. Ja. Du snakker nu om afløbet der, ikke? Ja, vi skal have fundet, hvor den skal stå. Ja. Vi skal have bagekabinen herude. Ja, her det er hjørnet. Ja, her i det stykke her. Ja. Ja. Og så skal du have noget håndvask eller ja. Noget. Den er jo normalt. Den er over på den side, ikke? Ja. Den skal flytte over på den side her. Ja, så ja. Ja. Den skal være her omkring her. Ja. Ja. Og så tror jeg, det er det. Det bliver stående. Det bliver stående, ja. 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 Så det render jo heller ikke til det samme. Nej. Ja, det kan godt være, den gør ud, men altså. Nå, det gør det. Nå. For toilettet, det er ud til Kugletanken der. Nå, ja. Og det andet, det er ud til Brønden. Den er her. Det er den der. Ja, det er den der, ja. Jo. Så render det ud til det, og så render den anden en, der brager ud. Ja, til et eller andet sted maskinen, ja. Ja, men det er ja. Ikke rigtigt godt, det der for det forstoppet eller... Nå. Ja, hvor det bliver med, der sidder der andet. Ja. Så det vil sige, at vi skal bare have rør ud igennem her i stedet. Ja. Så vil vi så... Det er sådan en vask. Så kunne den jo bare stå i andet vaskene. Ja. Afløbe, ja. Jo. Og den der brugskabin, det er sådan en med bund og det hele, ikke? Så der er det en, vi kan bygge også. Ja, det vi er. Nå. Så hvis det er en, der skal bygges op, altså, så må ikke købe færdig, jo ikke? Så kan man godt sætte afløb det ind, ja. Åh, oh, ja. Ja, hvis det er sådan en med bund i, så skal man have afløb et andet sted, jo. Ja, men det, jeg er ikke rigtig klar over, hvordan. Ja. Fordi så har man afløb, der står inde i, ikke? Men er dem med bund i, der er afløb, så kører man ned og så ind i siden af ja, det her gulvafløb, der kommer. Nå, ja, ja. Nå ja, så behøver det ikke at være lige der. Nej, nemlig ikke. Så kan bare køre den derhen. Ja. Ja. Men skal den så rende oven på rullet så? Nej, den bygger han med ned i gulvet jo ikke. Ja. Han pusser jo ikke. Ja, ja. Det afløber jo ikke. Ja, ja. Så det skal bare være lige ud på håndvasken? Altså, det kunne man jo gøre, ikke? Ja. Så kunne man så lave fald på alle sider af ja, det er jo ikke. Ja, ja, ja. Nu ved jeg så ikke, hvad fald er på det derinde, men det er nok her mod den ja, side, det, ja, det er jo derovre, der er en lille bit. Så skal han ligesom have drejet det her på den eller anden ja, måde. Ja. Så det gulvvask, skal det så brækkes op eller noget? Ja, for det skal jo være ens med det her, der bliver herude. Ja. Ja. Så er det der ene vej, så kommer ind, der det gamle gulvet, der står jo, og så bruger det jo. Nå ja, og så fører det det ind til? Ja. Ja, ja, det kommer man jo godt, ja. Så bruger man ind i gulvet, ja. Ja. Så man ligesom laver fald herfra også og hen til det her gulvet, jo ikke? Jo. Ja. Nå ja, jamen jeg skal bare have rør ud igennem, hvis det er. Ja. Det skal jeg altså, så går jeg ud igennem. Ja. Men ja, det må jeg jo bare. Før jeg også, vi får snart med den til dem, som vi har med. Ja. Hvor vi ser sgu det egentlig kan bruge. Nu ved jeg ikke, hvor gammel det er, det her gulv at løbe derinde. Altså, om der er nogen til at slutte på siden, ja. Det er bare sket af det. Det er jo noget, der var her dengang, vi købte det, ikke? Nå, ja. Vi har haft det i 15 år. Ja, nå, så skal der noget bygge. Ja. Så skal der noget. Og det er jo bygget i 68, det der. Ja. Og så er der tilbygning til 79. Så er det nok også betonrør, eller hvad er det? Ja, det er det sikkert. Det er nok. Og det er jo nok røgen op. Ja. Derfor den er det ud til. Ja, derfor den er det, der består på. Ja. Ja. Jeg ved du hvad, jeg tror, vi sætter et her. Ja.
Kommer du så fra Jyderup? Ja, jeg bor sådan set også i Jernbænken, og jeg arbejder smeden op i afstadet. Ja. Det er også fra ham, der med maskinen. Ja. Hører til, jo. Jo. I Toftegården, det er ikke, om du kender den. Nej. Og den har jeg så helt ud af at lave en hel masse. Ja. Men det er hos alt kloakker og sådan noget. Ja. Det er godt færdigt, så han. Ja, det er sgu godt. Jeg skulle også have lov at holde op et drik-tid, det foretagende her, hva'? Ja, ja. Ja, du kan jo ikke blive tørst i Leif, du står bare glor. Jo, jeg kan godt blive tørst i det her. Kan du det, så synes du? Hvad, kunne du ikke bare? Jo, tak, det kunne da godt. Skal det være på køleskabet? Ja, det må det godt være. Ja, det er godt. Nu er det så varmt. Ja, ja, nemlig det. Thank you.
til dig. Far har overtrådt en lovede. Det bliver med kammeren. Og vi skal i morgen. Vi skal bare spænde. Vi hedder dag, hold, hul, hver mandag, ture. Så tirsdag, teater, onsdag, det kom ture, og torsdag, sund mad, fredag, stop af, og der er samme ønsker og bedre. Ja, ja. Og tilbage vil jeg sige, der er ingen her. Det er bare spændende. Ja, ja. Jeg prøver at se i morgen, ikke? Ja. Ja, ja. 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 Godnat og så godt og se i morgen i spejlet. Ha, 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 ha.
Så står vi der, ja. Tur. Så helt godt står vi der, ja.
Vi skal
tage en lille læk først. Eso. Ya.
Mm-hmm.
Thank you.
Thank you.
Jo, en laster, hva'? Jo, det er det, man siger altid.
For det her cirkus, det er, når man skal træne et dyb og sådan noget, ikke? Man skal være gode ved dem, altså. Så den kan nå helt ud og stå på bordet, når vi skal have bord og stole ud der. Yeah.
Prøv bøj, prøv bøj. Hey, Johnny. This is not working. Johnny? Det er sgu da dig, der løber efter dem, din klovn, mand. Thank you.
Ja, ja. Det på, men så rører det høje. Har jeg set dig på en udstilling? Værsgo. Ja. Har jeg set dig på en udstilling? Ja. Kommer det i morgen? Jeg spørger min bog. Men der var der også nogle teater. Ja, okay, ja. Ja. Filmer du også fra daghøjskolen? Nej, det er bare noget. Det kommer tilbage en mor fødselsdag i 60 år. Det går du med. Det der. Vi holder helt det her. Okay. Det virker. Det virker. Ja. Jeg har problemer med det nu, mens jeg ringer på døren om natten. Så vil jeg godt se det ud. Det gør ikke noget. Det er godt nok. Der er fint, at ringe op her. Op på formen. Det virker. Så. Hvis jeg stikker på samme blikke, så bestyrer jeg på sove. Ja. Ja. Det kan du gøre, som du har lyst til. Ja, ja. Der sker ikke noget ved det. Nej, nej. Hvad står brændlarm? Jeg kan høre brændlarm. Jeg har købt med brændlarm. Kan du høre? Kan du høre den? Du kan høre. Og den larmer så meget, så den vågner. Nej, det er... Kan du høre? Ja. Så her. Bo. Ja. Så sagde den selv. Bo. Ja. Det gør nok. Ja. Ja, det er også en litteratur. Nå. Du går rundt og kigger. Ja. Kommer igen i morgen? Det kommer også igen i morgen. Ja. Jeg er fri til 12. Ja. Jeg har bare lov til. Det er også godt nok. Har du set Dennis? Ja, det er godt. Hvorhen? Jeg ved ikke, at han er nok gået. Har du lige øjeblik, Bjørn? Der er jeg også en. Det er hospital, Sindssyg Hospital i Aarhus. Det skal du se på. Hej. Jeg bare sådan nogen. Kom se det. Prøv lige at se her, det ser pænt ud der. Den store kaffel er kommet. Kan du tage ham? Ham til her? Ja. Ja. Og med staller og barbatur. Lar barbatur og med staller. Ja. Nej, jeg er klar.
Hej. Hej for dig. Tak for sidste. Ja, tak. Jeg håber, at det næste år igen. Ja, det gør du vel. Ja. Det er godt. Godt at have faste kunder på bilen. Ja, jeg har fået job i aftale til mig med Elvis Presby. Det er Elvis, de har ham. Ja. Den er god. Og Kaptan Blom. Det er lige noget. Ja. Det er god. Ja. Der. En pilleboks. Nå, det er stillebånd. Hvor du for eksempel lægger sygeplejersken i til hver dag, ikke? Den kan også lægge til morgen, middag, aften. Nå. Så lukker du på, at du programmerer den, hvornår den skal, ikke? Og så, ja, så går alarmen, hva? Og folk skal tage pillen. Så vender du den om for at tage din pille, og så holder alarmen op. Nå, så går den. Det er sådan en, den er til. Åh ja, det er ikke godt. Så byer. Ja, ja. Ja, så det gør jeg også, det her. Det er et nødkalender, ikke? Det er lige her, der. Det er sjovt, den her. Ja. Nej, nu. Ej, jeg kan ikke. Min gang. Nej, ikke noget. Hej! Det er min far, han lånt. Nu skal han bare tænke. Smil nu. Nu er han nemlig ikke. Det er bare sjov, ikke? Jo. Det her lys, der hører bare. Det er flot, der hører bare. Ja. Det er bødende. Tak, Fjellet. Velbekomme. Kan du have det godt? Ja. Jeg tænker, der spiller højt nu. Ej, det er som, at du kan skrue op og ned for at høre bare. Ja, det er her. Så der. Hvordan kan få en kanine? Det er sådan en lille modtager, som sidder på her. Åh, ja. Og så sådan sammen med den her. Ja, det er nemlig rigtigt. Så man kan bruge det i undervisning og sådan noget, som møde. Ja, men jeg har gennem ikke det, og det er jo præcis formand. Nå, okay. Ja. Så senere, så går jeg og hører den her. Ja. Ja, og tager sko. Ja, det er jo en god ting. Ja, ja. Godt. Hvem har 3.500 kroner af
Kom nu, venner. Hvem skal gå med billedet? Hvad? Hvem skal gå med billedet? Hvem er fornærmet? Nej, det er der vist ikke nogen, der vil. 3.560 er budt. 3.600 lige vil have budt. 3.650 kroner er budt. Hvad er det? 3.650. Vi skal regne med, at overskuddet af det her går til en meget, meget fin formål, netop at støtte flygtninge fra Kosova. 3.650 er budt. 3.700 er budt. Så er jeg færre på ugen. Jeg er brug. Jeg er brug. Ja. Så. Hvad som siger? Ja. Kom så, så taler. Kom nu. Ja, det går meget godt. Det var en god, dejlig fest og handicap. Det var 99 med mange mennesker. Ja. Emmy var også her og alle sammen. Og ja, det var meget fint. Hvad det smagt godt? Jeg har fået noget godt at spise. Ja. Okay. Peter!
Ja, hallo. Ja, Ringe. Ja, hallo. Ja, ja. Smart,
Der er bare fri. Peter, for fanden, min Peter. Ja, hvad hedder du? Robin. Pirli? Nej. Hvad er det, Pirli? Godt. Nu ser jeg kampen. Ja. Nå. Ole. Så er det de kærte. Så er det de kærte. Ja. Det er meget hyggelig dejlig dag. Der er sket mange mennesker på to dage, der ser meget godt og rart. Det er det værste, og udstilling, og hørelse, og det er så meget. Jesper Lykke var også med Annie, og Arne Bjerning, ja. Og Kim og Tom, og Lars Kofod. Hvem er dit kæreste? Janne Søren. Hvem er dit kæreste? Kommer ikke i dag. Nå. Det er jo mit klare. Jeg var 13 år. Han fik ham 99. Messen. Han fik 199. Ja. Meget godt. Sådan. Thank you.
Hey, en herlig weekend, og vi ses.